Hvad fanden? Hvor er nisserne henne? Skal de ikke lave gaver, eller hvad? Hvad fanden ringe? Hvor er de gemt henne? Ej, fuck. Så er der ikke nogen, der laver gaver, jo. Hvad fanden gør vi? Hvad gør vi? Vi går og leder efter nogle nye. God idé, det gør vi. Nisser! Hallo! Hallo! Hvor er du henne? Nisser! Hvor er I henne? Hallo! Hallo! All I want for Christmas is you. Synes jeg kan høre noget herindefra. Hallo? Hvem er I? Vi er chipmunks. Har I set mine nisser? Ja, det. Nå. Men vi kan være de nisser. Ja! Det var en god idé. Vi er rigtig gode til at lave gaver. Det var godt. Kom. Så skal jeg vise jer, hvor I gør det hen. Hvor I kan gøre det. Så, nu skal I se. Der skal være en her og en her. Ja, så ser jeg her. Det er fint. Og I skal skynde jer lidt, fordi at det er snart jul. Ja. Ja. Og vi er meget travlt. Ja, så må vi jo komme i Ja. gang. Ja. Okay, først en cykelhjelm. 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 Okay, næste. Et håndklæde. Håndklæde. En jakke. Jakke. En vest. Vest. Hvid. Ja. Hvid vest. Et gavekort. Gavekort. Til badeland. Ja. Ja. Og nogle sokker. Sokker. Her. Det var alt. Ja. Godt. Så færdig. Julemand! Julemand! Ja, hvad er der? Vi er færdige. Ja, det var godt. Så kan I lige hvile lidt ud, og så tager vi afsted for at dele gaverne ud. Okay, får vi også risengrød? Ja, når vi er færdige. Hvad skal du lave? Okay. Hvis det ikke er god, så bliver jeg skuffet. Så, nu er det op. Vi skal til at lave den ud, fordi i morgen er det jul. Her er mig din sæk. Tak. Ja, tak. Skal jeg slukke lidt? Så, nu er vi der vist. Se et hus! Nemlig. Skal vi gå ned nu? Ja. Okay. Stop derhjemme. Ej, kan der ikke? Jeg kan godt lide dig. Ej, det er så ikke skidt. Hallo, Cornelius, hvad er det? Cornelius! Hallo? Jonas! Jonas! Hvad ønsker du til jul? Hvor skal vi ned? Jeg ved det ikke. Der er ikke nogen skorsten. Der er virkelig ikke nogen skorsten. Vi går ind ad vinduet. Ja, derhen. Du skal gå den der, du starter. Vi skal have den her sæt. Ja, det vil da være god. Okay, pas på. Jeg tager den også. Ja, det var sidste gave. Der er juletræ. Ja.
Ja, og bagefter får vi risengrød. Ej, hvor se det, jeg stiller noget frem til os. Risengrød. Vi er færdige. Yes! Må vi lige få risengrød? Ja, det kan I tro. Har du lavet risengrød? Ja da. Godt. Så går vi over i køkkenet og får risengrød. Jeg elsker risengrød. Det gør jeg også. Vi har spist op, se! Det var godt. Ja. Men det er sådan, vi skal vente et helt år, før vi får det igen. Kan vi ikke få det i morgen også? Så lad gå. Hej Nisser, hvor har I været? Det kan dine små venner måske fortælle dig. Passer det? Sig det. Det er fordi, det var så koldt udenfor. Og vi vil have noget mad. Ja, risengrød er noget af det bedste til jul. Ud! Jeg vil ikke have jer her mere. Farvel. Ud. Hurtigt. Vi ikke har en skål risengrød, så går det helt sikkert meget bedre. Ja, jeg er meget klar. Endelig er vi hjemme igen. Det bliver dejligt at komme ind. Skal vi gå ud og danse rundt om juletræet? Det var en god idé. Det gør vi. Ja. Yeah!